Hej og velkommen til endnu en vlog her på min YouTube-kanal, Yubi! I dag er det søndag den 18. december, og det er den 4. søndag i advent. Så nu er der ikke så lang tid til juleaften. I går, hvor det var lørdag den 17. december, der var der nu til juleaften. Så det var mega fedt, og i dag er det den 18. Og i dag skal jeg til Hirtshals med mor, fordi jeg skal til julekoncerten med Michael Bach i dag i Hirtshals. Og så, når vi har været det, så skal vi ud og købe juletræ, for jeg skal holde jul hjemme med min mor. Det skal mig og min lillebror. Vi skal holde jul hjemme med min mor i år, sammen med min mormor. Så vi skal have købt juletræ her i dag, så det skal nok blive mega fedt. Og så måske, hvis jeg kan nå det, så skal jeg hjem til min far, fordi der er sådan noget, de laver sådan noget hvert år, hvor man laver julekonfekt sådan sammen, hvor vi alle sammen, vi er samlet os og laver julekonfekter. Så plejer vi også at høre julemusik og sådan noget, så det plejer nu at være ret hyggeligt. Så ja. Yeah. Men nu klokken 8:33, og mor hun kommer klokken 8:45 og henter mig, og så skal vi en tur til Hirtshals, og så starter Michael klokken 10, så. Men der er også lige en lille times tid her fra Frederikshavn til Hirtshals. Cirka. Så ja. Så det skal nok blive mega fedt. Så velkommen til den her 4. søndag advents vlog. Og der er masser af sne udenfor. Så kan det godt være, at det bliver en hvid jul alligevel i år. Det er allerede jul på lørdag, så det bliver spændende at se, om der ligger sne, eller om det er noget at få svinden på lørdag. Men hyggeligt er det da, så længe man ikke skal ud i det i hvert fald. Så er det hyggeligt, når man bare er indenfor. Så er jeg klar til at skal til Michael Bach-koncert i Hirtshals. Jeg har fået taget jakken på, og jeg har fået taget nissehu på, fordi det er jo en julekoncert med ham, så ja. Så jeg har både juletrøje og nissehu og røde bukser. Så yes, og nu klokken 8:44. Mor hun har skrevet, at hun er på vej, men hun lige skal have tøjet bilen op først. Så ja. Yeah. Og jeg skal også lige have hentet et ekstra batteri til mit kamera, fordi der er ikke så meget strøm på det her batteri, der er i nu. Så det skal nok blive en mega hyggelig dag. Så vi ses, når jeg er blevet hentet af min mor. Så er jeg blevet hentet af mor, og nu er vi på vej til Hirtshals til Michael Bach julekoncert. Så det skal nok blive mega fedt. Nå, nu har vi været tændt ved Hirtshals, der hvor det var meningen, han skulle spille. Men det er jo bare blevet flyttet, og for det andet, så var det også først klokken 3. Så jeg har skrevet lidt frem og tilbage med ham og spurgt, hvor det så blev flyttet hen til og sådan noget. Men hans Facebook var bare ikke blevet opdateret, Michael. Så det var også mærkeligt, fordi først da jeg stod det, der stod der klokken 2-5 eller sådan noget. Og så da mor hun fandt eller sådan, der stod der godt nok, at det starter klokken 10. Og så skrev jeg til ham og sådan noget, fordi der var helt mørkt der, hvor han skulle spille. Og så skrev han, at det først var klokken 3. Og så er det åbenbart også blevet flyttet. Så jeg ved ikke lige, hvad der er gået galt. Men nu er vi på vej hjem, og nu skal vi have hentet et juletræ, og så skal vi pynte der og hygge i stedet for. Så det skal nok blive hyggeligt nok alligevel. Så er vi kommet til Knivholt, og nu skal vi kigge på juletræ. Og jeg var lige ved at glide, da jeg skulle ud af bilen, så det går jo rigtig godt. Men nu skal vi ind og kigge på juletræer. Så har vi fået hentet juletræ herinde. Derinde. Og nu skal de ind i bilen. De ligger lige hernede på sneen. Jeg købte to. Et til mormor og et til os selv. Så nu skal det derinde. Så det skal nok blive fedt, og så skal vi hjem og pynte det. Så det bliver rigtig hyggeligt. Hvad? Giftslanger? Spændende. Det er Randers regnskov, der skal flytte giftslanger. Ah. Vi skal gøre rent inde hos dem. Nice. Så er mormors juletræ kommet ind og stå inde i hendes stue. Og det er kommet i juletræsfoden, og juletræstæppet er kommet frem, så det ser rigtig hyggeligt ud. Så er jeg kommet hjem til mor, og vi er først så kørt vi lige hjem til mormor, og så satte hendes juletræ ind, og sådan, og satte på juletræsfoden, og sådan noget, og så kørte vi her hjem til mor, og så satte vi juletræet på juletræsfoden. Så nu står det lige her, og så skal det bare lige pyntes, og nu er mor ved at lave æbleskiver, så det skal nok blive mega lækkert, og der er en masse sne udenfor, så ja. Yeah. Ja, yeah, så det er nu hyggeligt nok.
at der er sne. Så det bliver mega lækkert med æbleskiver og alt sådan noget. Jeg kan ikke rigtig se, hvor meget sne der er på græsplænen. Den er nærmest helt hvid, og så er der også lidt der. Det er ret pænt, så det er fedt. Så har vi fået pyntet juletræ, eller der er lige lidt mere julepynt, men det er snart pyntet på, eller kommer på. Så nu ser det lige sådan her ud. Med lys og julepynt og alt muligt. Og så er der æbleskiver og sukker og syltetøj og sådan noget lækkert noget. Så nu skal vi hygge med det, så det bliver mega lækkert. Og så er resten af julepynt. Ja, der er ikke så meget tilbage. Så det kommer hurtigt på, så det skal nok blive fedt. Så har jeg fået spist æbleskiver og sådan noget, og det var mega lækkert. Jeg har spist 8 æbleskiver med syltetøj og flormelis, så det var mega lækkert. Og jeg har fået sat det sidste julepind på juletræet, så nu er det rigtig pænt, kan I se. Sådan det her ser ud, så det bliver rigtig pænt, så skal jeg bare lige skubbe og slidt ind. Vi mangler deres hjerne. Jamen den har vi. Nå. Nå, men ellers så er det i hvert fald blevet mega pænt, det her juletræ her. Så det er da mega fedt. Så er juletræet blevet skubbet ind til der, hvor det skal stå. Det står lige ved siden af fjernsynet, så der står det da fint. Så er jeg på vej hjem til far, og vi skal lave sådan noget julekonfekt, noget, som vi gør hvert år. Så det skal nok blive mega hyggeligt. Så har jeg været hjemme med min far og lavet julekonfekt og hygge, og jeg filmede ikke lige, fordi ja, jeg ville hellere hygge og sådan noget, slappe af og sådan noget. Men jeg fik lavet julekonfekt, jeg fik lavet en masse med noget marcipan, og så med nogle M&M's inde i marcipan, og så med noget, og så med mælkechokolade oven på marcipanen, og så Smarties eller M&M's oven på chokoladen. Så det er mega lækkert, og i år der har vi gjort det sådan, at der laver vi til os selv, så vi får lige præcis det, vi gerne vil have, som vi kan få med hjem. Så der har jeg har fået en hel kagedås fyldt med konfekt, som jeg helt selv har lavet, og sådan, hvor der kun er M&M's i, og chokolade rundt om, og M&M's pakket ind i marcipan, som der er kommet chokolade over marcipan, og så med en M&M's oven på chokoladen, kan I se her. Der står en lille kagedås her, og der er 2 lag i. Så jeg kan lige prøve at åbne den, så kan I rigtig komme til at se det så. Men lækkert ser det i hvert fald ud. Så har jeg fået åbnet kagedåsen her, kan I se her. Der ligger lige noget bagpapir ovenpå, eller sådan et eller andet film for at beskytte det. Men så hvis jeg lige åbner her, så er der 1 lag, og så åbner jeg igen. Der er lige 2 stykker, og så er der rigtig mange her nedenunder. Og der er lidt der og sådan noget, så det er nu lækker nok, og så har de været ude i vores udstue, fordi de skal jo ikke bages, de skal bare størkne i kulden, så de bliver hårde og lækre, så ja. Så det skal nok blive mega lækkert, så ja. Det skal i hvert fald nok blive mega hyggeligt, så nu har jeg i hvert fald en masse ting. Jeg har en masse skumlis, og jeg har en masse konfekt og ja, alt muligt. Jeg har også nogle dumlis liggepinde, så det er jo altid godt at have lidt på lager, så det er da fedt nok. Så er der gået lidt tid, og ja, jeg har bare slappet lidt af, og så har jeg fået aftensmad. Vi var nede i sådan en gildesal, eller sådan en sal, som vi har her i bofællesskabet. Så spiste vi sammen med Husni, altså der hvor Jonas, Philip og sådan nogle de bor. Så det var nu hyggeligt nok. Jeg fik en margarita pizza, bare med ost. Det er jo derfor, det hedder en margarita, fordi der er kun ost på, så det var da mega lækkert. Og så har jeg lige fået spist de der chips der. Dagens pose chips i min chips julekalender, og det var en af de der poser med et spørgsmålstegn på. Dem er der 4 af, og jeg har fået 3 af dem indtil videre. Så jeg mangler lige en, og de er indtil videre, så har de ikke været gode, de chips. Og det var den tredje så heller ikke. Den smagte så af barbecue, og det, jeg kan bare sige så meget, lad være med at købe dem. De smager ikke godt. Men hvis I vil se, når jeg smager dem og sådan noget, så lægger jeg en video ud på TikTok hver dag i december, hvor jeg åbner en ny lover, hvor jeg smager chipsene, hvis det er den der pose med det der spørgsmålstegn på. Så hvis I gerne vil se det, så linker jeg et link til min TikTok ned i beskrivelsen. Så ja, men nu klokken 20:05. Så jeg vil bare lige sidde og se lidt YouTube her ved min computer og slappe lidt af med det. Så har jeg fået set alle de YouTube-videoer, som jeg har skulle se. Og ja, yeah, nu er jeg kørt herind i stuen, fordi jeg skal til at se julekalender. Og nu er klokken 22:04. Jeg starter altid med at se Pyrus, kan I se her. Pyrus her. Pyrus alle tiders juleeventyr. Så det skal nok blive mega fedt. Og det er episode 18, den hedder. Det der.
Pyrus i alle tiders eventyr. P hedder den. Så ja, ja. Så den vil jeg til at se nu. Så har jeg fået set Pyrus, alle tiders juleaventyr, så det var mega fedt. Og nu er jeg slået over på DR TV, fordi nu skal jeg se Nissernes Ø. Nissernes Ø kan I se her. Den hedder Nissernes Ø, Nisse for en dag, kan I se. Så yes. Så det skal nok blive mega fedt at se den, så det bliver mega fedt. Så har jeg fået set Nissernes Ø, og den var mega god som sædvanlig, så det var mega fedt. Og når jo, så glemte jeg at fortælle, der hvor jeg var hjemme og julehygge hos min far og hans kæreste og sådan, der hvor vi lavede julekonfekt. Først så lavede vi julekonfekt, og så bagefter så var der æbleskiver og norske kleiner, så det var mega lækkert, jeg spiste først. Jeg fik også æbleskiver hjemme ved min mor her tidligere i dag, da jeg var hjemme ved hende. Der spiste jeg 4 æbleskiver. Så det var mega lækkert, og så da jeg kom hjem til min far og fik æbleskiver, der spiste jeg 4 mere. Det er 8, så kom jeg op på 8 i dag, og så spiste jeg 2 æbleskiver mere. Så i alt så har jeg spist 10 æbleskiver i dag og 2 norske kleiner. Så det er rigtig lækkert, og så fik jeg pizza til aftensmad, margarita. Så det er mega lækkert. Men nu er klokken så også 23.05 om aftenen, som 55 minutter, så klokken 12 om natten. Så jeg vil til at afslutte den her blog her, der skal ikke ske mere end at jeg bare lige skal gøre mig klar til natten og sådan noget. Så hvis du godt kunne lide at se med i den her 4. søndag i advents blog her, så må du gerne like og abonnere til min YouTube kanal og skrive kommentar. Så ses vi i min næste video, men indtil da, så hej hej!